Det her er en gammel Hanomag fra 1937. Jeg har tumlet med den i mange år, fordi da jeg hentede den i 1969, der var den sunket i jorden på grund af rust og regn og alt muligt. Den var faktisk rådnet op. Men jeg blev så fascineret af linjerne, den havde, fordi den var tidstypisk. Det var selvfølgelig ikke en Mercedes SSK, men den havde stilen, og det kunne jeg godt lide. Nu har jeg tumlet med den i mange år, for at få den til at se rigtig ud. Og det er ikke nemt, fordi chassiset er Hanomag. Man kan også ride af Heppmøller. Og det var sådan, man gjorde dengang. Man købte et chassis, og så kunne man købe et karosseri, som man selv synes om. Og i det her tilfælde, der er det så Heppmøller. Og der er træ som grundlag for en skal af metal, altså. Man har først bygget op i træ, som man gjorde på de gamle hestevogne. Og så har man belagt det med metal. Og det er jo ikke nemt. Og det er især ikke nemt, når jeg aldrig har lavet sådan noget før. Men det må jeg så lære, så jeg kan få det til at se rigtigt ud. Og jeg er kommet tæt på at lave noget, der er, som det var. Der er enkelte ting, som jeg har snydt med. Men for det meste er det sådan, som det var. Det er svært at lave dørene, fordi det her er en cabriolet, så vinduerne skal gå op og ned, som man ønsker. Og det oprul, op og ned, og glasset var væk, ødelagt, smadret og væk. Så det har været lidt et tummel at lave det rigtigt. Men efterhånden, så begynder den at se rigtig ud. Og hvis jeg lever længe nok, så bliver den også færdig, så jeg kan tage en tur i den.